Hallo og velkommen til. I dag der spiller jeg Creative igen. Og denne gang der er jeg alene. Og vi spiller Deathrun igen, fordi dem er jeg blevet helt tosset med. Og nu har jeg prøvet de der. Jeg prøvede med 25 levels og en med 106 levels. Og jeg har en liggende med 150, jeg også gerne vil prøve en gang. Men nu tænker jeg, nu holder vi en pause med de der, hvor der er så mange. Nu prøver vi nogle, hvor der er lidt levels, som gør lidt mere ud af. Det er lidt anderledes. Fordi mange af de der levels, der allerede er i de der store maps, det er sådan nogle meget kort nogle alle sammen. For eksempel, der er mange levels, så mange af dem er meget nemme, og mange af dem er de samme. Så nu prøver jeg et andet map. Og det hedder Laser Beams Deathrun. Det er ikke et Laser Beam, der har lavet det. Det er en, der hedder Kenworth. Og Envy, tror jeg, eller sådan noget. Han var tidligere Minecraft-YouTuber, nu laver han Fortnite. Så vi prøver det der Deathrun, og der var ikke så mange levels, der var. Men det er faktisk et meget godt map. Det var en af de bedre, altså det var ikke voldsomt svært, men det var stadig svært i forhold til mange af de andre, jeg har prøvet. Det er ikke sådan scissors svært overhovedet, men der er nogle udfordringer. Så det får jeg nogle clips af her. Jeg bliver med altid at sige, her får jeg nogle clips her, og så går jeg ind og siger, at jeg er kodekøn i itemshoppen. Jeg ved ikke, hvorfor jeg siger det på den måde hver gang. Men kodekøn i itemshoppen, så er I dejlige. Og abonner også gerne og like og alt det der. Jeg runder snart 10.000. Snart 400 subscribers fra, cirka. Jeg ved ikke lige, hvad jeg skal lave til min 10k subscriber special, men jeg skal da lave et eller andet. Jeg overvejer at låne et videokamera af en eller anden, eller så bare bruge min telefon. Jeg har en dårlig telefon. Det kan være, at jeg låne min søsters telefon. Og så lige optage mit værelse, for det vil folk gerne se, og mit setup og sådan ting. Også om det er meget simpelt, men folk vil gerne se det. Det overvejer jeg. Jeg kan ikke love det, men jeg skal gøre, hvad jeg kan, for det ikke bliver sådan noget. Men nu har jeg set, hvad nyd videoen. Jeg har simpelthen i dagens anledning valgt at tage juletøjet på. Fordi, hov. Jamen det er Laserbeam, hans signature skin, det er det der kagemand skin. Hvorfor kommer jeg ikke ind i den? Sådan gør den. Men det har jeg ikke. Slippe damen. When you start the game, brace for impact, you'll have for 10 sekunder. What? Kan man få den her? Det er lidt spændende. Nå, lad os prøve lidt. Jeg kan allerede se nu. Okay. Det lyder som, jeg skal have... Men ikke. Kan ikke gøre det der, okay. Okay. Så sværet, det er bare for larm. Okay. Jeg skruer ned for mit spil, kan jeg godt høre. Det der svært, det larmer lidt meget. Gør det sådan der. Sådan. Okay. Jamen, det var nogle nemme lydelser at starte med. Og hop. Ja. Okay. Impuls. 3 impulses. Okay, så jeg gælder på, at man bare skal impulser en af gangen. Med de der. Og ja. Det er selvfølgelig heldigt. Det er for lidt. Fuck. Men igen, hvis I har forslag til creative maps, det må gerne være Deathrun, for dem kan jeg rigtig godt lide. Men også hvis I har andre forslag. Det er nogle escape maps måske, eller nogle minigames, nogle andre også kan spille sammen. Så skub dem ned i kommentarerne. Der var den der. Okay. Tak. Hvor skal vi så hen? Der. Hvad? Blev jeg ramt af den? What? Det forstår jeg ikke. Nå, okay. Igen. Og der. Og her. Og der. Perfekt. Nu har vi den. Okay, hvor fanden? Det må have dødt den der. Jeg røg ud mod siden den her gang. Er der en trap her? Næ. Fuck. Hvad? Nå, man skal der. Wow. Okay, yes. Okay, den. Jeg har ikke lige regnet med, at du simpelthen med troller i den her. Men det er det åbenbart. Så, ja. Så man skal op her. Kan man så ramme 3 træk, eller bare 2? Det var bare 2, okay. Er der nogen traps her? Oh my god. Okay, så den er ikke her, den er under den første trap. Upright side of the first floor trap. First... What? And hvad? First floor trap. Ja.
Wow! Okay. Så er der noget med speed. Nej. Åh, det er en booster. Jeg troede, det var den der, hvor man fik sådan noget, man skulle løbe. Yes. Okay, så nej. Jeg skal. Hvad skal jeg så? Boost hen på den der. Åh, okay, smart. Ja, ja, okay. Åh, shit. Der er nogle lange hop her, det er jeg dårlig til. Ja. Jeg har nogle lange hop der med. Åh, shit, okay. Okay, den er jo lang. Som man siger. Så her skal jeg vel. Herned. Og derovre. Ja, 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 okay. Så er der en masse hop endnu. Ja. Yes. Er der noget oven over mig? Nej. Okay, den er jo ikke så lang igen. Det lyder forkert. Der er jo okay, mange hops her. De bliver bare mindre og mindre nu. Åh, shit. Åh, fuck. Okay. Er der noget, jeg kan dræbe mig her? Det håber jeg. Jeg håber ikke, det er sådan Death Run. Det er det ikke. Okay, godt. Okay, nummer 5. Noget med is, og så skal man dodge alt muligt lignende det. Så, der. Yeah. Oh shit, okay. Ja. Yeah. Oh fuck, okay, oh shit, okay. Jeg ved ikke, hvad jeg laver. Men jeg er i live endnu. Nej, jeg mistede det. Åh. Oh. Okay, ja. Jeg ved ikke, hvad jeg lavede hele tiden der. Det må jeg indrømme. Okay, så vi gør så man får det med det samme. Så er det bare ned. Ja, okay. Så det tror jeg da ret nok, jeg gør det. Det her går, jeg bare skal. Og hop. Nej! Jeg klarede den to gange i træk, hvorfor kan jeg ikke nu? Jo, okay, men jeg kan se der. Okay, jeg er allerede død 16 gange. Okay. Og rigtig mange af dem, det er fordi jeg ikke kan over den der. Ja, ja. Så fik jeg den. Okay. Og så hop her, går ud fra. Oh shit. Åh, oh shit, nu har jeg tabt igen, tror jeg. Ja, det har jeg også ligesom. Åh, oh shit, så har jeg tabt igen. Eller hvad? jo, måske. Jo. Ja. Okay, der ramte egentlig lidt, men det er okay. Er der level skip? Ej, det gider jeg sgu da ikke. Hvorfor er det det? Er det et svært level det her? Åh, nej. Jeg kører noget larmer. What? Okay, så jeg skal derovre, gætter jeg på. Okay, der er ret langt faktisk. Altså, jeg er ikke ved at smadre mit keyboard overhovedet. Men de er hop, de er ikke svære, men jeg prøver at rush lidt for meget igennem dem. Det er dumt. Jeg kan tage det stille og roligt, så kan jeg godt klare op. Nu larmer det igen. Det er den her, den larmer. Hvor skal jeg så hen derfra? Okay, man skal. Ej, man skal have fart på det, der skal god fart på, det skal der. Hold op. Okay. Dem her har jeg lært lige stille nu. Og kører sådan nogenlunde. Så er det bare det her. Så skal jeg vel. Her. Ja. Okay, den var jeg ikke lige klar på. Der, sådan der. Ej, den ramte jeg da sådan set næsten. Overhovedet ikke. Ja, den er faktisk okay, sådan svær, for man skal sådan lidt forskellige ting. Man skal ramme rigtig præcis med den her. Og er man når langt nok? Det er overhovedet ikke langt nok. Ja, den er god. Den er god. Okay. Nej! Hvad? Jeg. Dommer! Dommer! Jeg ramte den kun. Den aktiverede sgu da. Oh my god. Så. Okay. Ja, den er god. Og så. Ej! Så. Okay, der skal man virkelig være præcis på. Okay, den er faktisk så svær at få. Okay, men man skal lige ramme præcis. Okay, så nu kan jeg godt det her. Så kører vi sådan her, og så. Det var okay også.
Ja, okay. Og så skal man hvad? Åh, der er bare en trap, okay. Men hvad skal man så med den anden impuls? Er det meningen, man skulle bruge to? Ja, okay. Videre! Okay. Okay. Det er lidt tricky. Det er det faktisk. Okay. Nu skal man vente på, at de når at registrere og åbne. Okay. Det mister man bare fart af. Kan man sådan... Nej, jeg ved ikke, om man skulle kunne gøre det. Man skal måske ramme lige ind på dem, for det er bedst. Sådan der. Og der. Der. Og... Nej. Og her. Og den der. Og den der. Og den der. Og den der. Okay, det er meget. What? Som jeg nok fejl... Men siger, mens jeg kommer til at fejle det her. Men... Det er fordi, jeg prøvede et map. Du er en af mine seere, nødvendigvis, men han så videoen. Ham, der har lavet det der 106. Level Deathrun. Og hvis der er andre af jer, som der har lavet nogle maps, som er gode. Altså ikke sådan noget, I bare lige har brugt en halv time på. Men I virkelig har lagt kræfter i. Og lavet et godt map. Så må I gerne sende en kode. Og så kan det også være, at jeg prøver dem på et tidspunkt. Men det skal også være, altså der skal være brugt tid på dem. Jeg gider ikke til at lave en video på et map, der har taget en time at lave. Noget, der har brugt masser af tid på. Så vil jeg gerne prøve dem. Spawn protection, okay. Ej, man skal ret langt her. Jeg glemmer rækkefølgen af dem her, det er det, der er dumt. Det er vanskeligt, at det bliver i tvivl om, hvor jeg skal løbe hen. Nu prøver jeg lige at huske dem, for så tror jeg, det er nemmere. Lige ud skal jeg til højre, og til venstre, og venstre. Højre, venstre, venstre. Okay. Højre, venstre, venstre. Ja, det er meget bedre, sådan her. Og så der, og så skulle jeg skarpt til venstre. Så højre, venstre, venstre, højre, venstre. Venstre, højre, højre, rigtig meget til venstre. Okay, den var jeg jo så ikke lige klar på, den der. Så skal man simpelthen parkour også. Okay, så der er ikke flere døre i den venstre. Højre, venstre, fuck, venstre, højre, højre, rigtig meget til venstre. Og okay, man skal hoppe rigtig hurtigt, den var jeg slet ikke klar på. Højre, venstre, venstre, højre, fuck. Og hop. Okay, jeg skal hoppe senere end det. Ej, der hopper jeg lige præcis for tidligt. Oh. Ja, ej, okay, hvad laver jeg? Hvad laver jeg? Jeg skal bare tage det stille og roligt. Jeg tror, at jeg har god tid. Ja, nej, nej, nej! Og ja, jeg skulle lige til at sige, dommer igen, men det siger jeg alt for meget. Okay, men jeg skal godt finde ud af den her. Og her. Og, nej, jeg hopper, jeg skal bare løbe, jeg skal hoppe ud på kanten. Status er 4 stød. Det er snart 100 jubilæum. For helvede. Ja, ja, okay, perfekt. Okay, så kommer der noget græs. Okay, så det må ikke bruges... Nå, okay, så det er for at undgå spawn protection. Oh, shit. Okay, det ramte ikke engang. Og her... Der var også en trap. Og... Det når jeg ikke, det jeg gør. Jo. Det er lidt en anderledes trap tunnel. Det er faktisk meget skægt. Jeg går lidt trap tunnel sådan generelt. Så... Det er fint med mig. Så der. Okay, vi får på. Helt herud. Og et eller andet der, jeg går ud fra. Åh, okay, hvad? Hvad skal man så? Så herover. Ja. Og der. Åh, nej. Og der er en bounce. Jeg synes, der er noget, der er lige blot. Jeg tror, der er en bounce pad, man lige skal ramme. Åh, shit. Oh fuck, der gik ikke af. Okay, så man kan godt lige vente her. Okay, tak. Tak. Pause sted, det er lige mig. Og så... Ja. Ej, okay, så skal man også... Okay. Åh, man skal bage den her, jeg vil lige bare løbe. Og herind. Ja. Og der. Og her. Ja, er der en trap her? Hui!
Hurtige reflekser. Skal man hoppe her? Skal man? Okay. Okay, what? Nogle små hop. Åh, oh, shit. Det er bare... Ej, okay, den skal man ikke gøre det, hvad? Nej. Ja, og der. Og så her. Okay, så der, nu er Gucci. Nej, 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 nej. Hvad laver jeg? Oh my god. Det er det nemmeste af dem alle sammen. Der var ikke noget pres på. Oh my god. Ja, det er lige trøst, spiser. Og spiser en saltfisk. Nomme, nomme, nomme. Så vil du bare jump fatigue, what the fuck? Ej, en runde 100 døde. Nej, ikke endnu. Vi husker hop. Så er den der. Pro tip til death runs. Husk at hop. Er det lige... giver mine hemmeligheder ud, men det var så let. Åh, oh, shit. Okay, nu skal jeg ikke fail den her igen. Tak. Sådan. Perfekt. Flint nok. Okay. Wait. Kan man så... Bare op lidt, og så videre ud, eller hvordan fungerer det? For helvede! Man skal sgu bruge to pistoler. Jeg skal løbe, gå ud fra, og så... Ja, yeet! Yeet! Det var ikke langt nok. Bare en pistol mere. Hvorfor spawner skud efterfølgende? Jeg skal ikke bruge så mange skud. Okay. Jeg kan slet ikke lide mapmakeren. Også selvom han er faktisk en venlig gut. Jeg kender jo... kender ham ikke. Jeg ved godt, hvem han er. Men han er skuren alligevel. Ja, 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 ja. Okay, så hvad skal man her? Ud fra, man skal herop. Nej, hvad laver jeg? Nej, hvad laver jeg? Nej. Okay, så jeg skal ramme den derovre. Jeg skal ikke bruge så mange skud, bare giv mig en ekstra pistol. Tak. Nej, ikke træ... Oh my god. Kommer den der dumme bug igen. Ja, hvis jeg ikke bliver færdig inden for en time, så... Så er det uheldigt. Ja. Oh shit. Oh, jeg klarede den. The laser beam special. Okay, så det er strafe jumps. Eller b-hop. Alt efter hvad man lige kan finde ud af. Og jeg kan ikke finde ud af strafes. Så det må blive b-hop. Ja. Og så her. Her, if you want to skip. What? Men hvad? Det forvirrer mig. Skippe? Hvad mener han? Går vi her? Skip. Så det, den for... Og den fortsætter. Okay. Åh, oh, shit. Det er jo så det er ikke lige så god til det her. Det bliver... Nej! Det bliver ikke sådan! Sådan. Og så går vi herover. Og så herfra. Det bliver over. Nej. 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 Nej, det er faktisk ikke langt fra. Så. Det kan nej. For helvede. Okay, måske sådan her. I have an idea. Hvis jeg kan løbe rundt den her, det kan jeg godt. Jeg går sådan her. Og så hopper. Sådan jeg får momentum. Er der en trap her? Er der ikke? Okay, så går vi sådan her.
Nej, okay, jeg skal også lige. Det er måske heller ikke måden at gøre det på, men det var, jeg kan simpelthen ikke finde de der strafe jumps. Det er jeg så dårlig til. Team. Og det, nej, det er ikke engang en team, det er det værste af det. Fordi stormen kommer lige pludselig. Og det er så irriterende. Gør vi sådan her. Nej, jeg skal også lige ramme på den, for helvede. Jeg har det fantastisk. Hvad er det, jeg laver? Du er tæt på. Okay, jeg kan godt. I can do this. I just gotta believe in myself. Ja, prøv at se, nu har vi den. Og det er op. Lige hopper lige her, bare for en sikkerheds skyld, og så... Ah, dommer, den er så tæt på. Jeg kan fortælle, at vi er rundet over 100 døde for længst. Eller ikke for længst. 114 er vi på. For helvede! Undskyld for, jeg banner. Jeg klarer det at hoppe den her gang. Okay, nu har vi også den her. Jeg har aldrig forstået på ingen... Nej, jeg skal huske at hoppe! For helvede, den gad ikke hoppe! Jeg trykkede mellemrum, men den gad ikke hoppe! Hej. How do you do this? Ja! Ikke fail nu. Åh, shit. Kan jeg ikke tage den her sådan helt stille og roligt, og så ligger sådan her? Jo, det er meget med mig. Ja. Og jeg skal selvfølgelig stadigvæk. Er den sådan her? For helvede. Der er flere forsøg, det er meget bedre. Stille og roligt. Ja, okay. We got this. Nej, det gør vi ikke. Ja. Og et lander her. Nej, da! Jeg bad om en mere udfordrende map, på det har jeg fået. Jeg går, hvad det er for udfordrende for mig. What? Hvad skete der hovedet der? Oh my god. Ja, nu er jeg herovre igen, okay. Så lander vi herop. Så vi ikke dør. Går vi sådan der? Gå af! Gå nu af! Tak, og gå af. Tak. Og så går vi den her vej. Og gå af. Tak. Yes! Can be eat! Okay, jeg skal bruge... What? Den her? Og den her? Okay. Men hvad? Nå, okay, det var herover til. Så skal jeg... Næh, hvad? Hvordan fungerer det? På den måde fungerer det, okay. Hvem de gader? Hvad der? Så den her... Ah, fuck. Så rundt her. Og rundt. Okay, der skal man hurtigt dreje. Okay. Lige med at lære banen. Okay, så lige gad gå af. Det kunne være rigtig lækkert, faktisk. Gå af, tak. Der skal man virkelig dreje hurtigt. Så her. Og... Ej, den rammer noget. Jeg skal bare dreje skarpt. Jeg skal dreje mere, meget, meget mere skarpt. Okay, kunne jeg dø, tak. Og så skal man ikke ramme væggen der. Jeg har lavet en lille fin samling af redeploy dernede, faktisk. Den er jeg rigtig stolt af. Og igen, den gider ikke gå af. Dumme redeploy, det er derfor man skal bruge et launchpad, det er meget bedre. Ja. Ja, okay. Så er der en trap tunnel. Jeg tror den ikke alt for lang, fordi så god er jeg heller ikke til det. Jeg har lært nogenlunde, hvad man gør, men det er lang tid siden jeg rigtig har lavet en lang en. Den er lige til okay lang den her, det er faktisk lidt sjovt. Den er faktisk ret lang. I got it. First try. Var det first try, det kan jeg huske. Yeet! Her, forhåbentlig... What? Her. Hvordan? Yeet! Da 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 da
Den animation savner jeg til gengæld. Nå! Okay, det er det sådan til at... Er jeg færdig nu? Tjum, tjum. Nej, det er ikke. Tjum, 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 tjum. Eller er det? Er jeg færdig? Jeg er sgu da færdig. Kæft, hvor er jeg god. Så er godt, jeg ikke respawnet. Men jeg skal smadre... Nej, jeg kan ikke smadre det der. Jeg vil smadre ting. Jeg vil... Jeg kan ikke smadre noget. Ej, det er irriterende. Nu har jeg lige fået sådan en fin svær her. Oh, det var faktisk meget godt map, det her. Det var ikke så svært. Jo, det var lidt... Jeg var lidt sur til tider. Men ellers, meget godt. Hvad er der i den her? Åh, ja, man kan ikke... Det er det glemt. Vi tager sværet. Tjung, tjung. Thanks to... Ja, YouTube, det er Kenworth, der har lavet det. Selvom det hedder Laserbeams Deathmatch. Deathmatch. Deathrun. Så det ved jeg ikke, hvorfor det hedder. Men tak fordi I ser med på denne video. Hvis I kan lide den, og vil se mere i fremtiden, creative eller normal gameplay, så skriv lige ned i kommentarerne. Og abonner gerne, og like, og alt det der. Hvis I ikke allerede har gjort det. Og så ses vi næste gang. Tjing!